Når de tager den blå tunnel der. Igen. Ja, på vejen. Jeg tænker, at så passer det meget godt, hvis det går ned. Jo, det kan vi ikke have. Det synes jeg, det får meget. Den er blød. Ja, Nanna og Lucke er her, ikke? Jo, det er okay. Godt. Ja. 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 Ja.